Velkommen til en episode af Battlefield 4. I dag skal vi spille Rouge Transmission. Der er egentlig ikke så meget at sige med det. Jeg ved egentlig ikke, om jeg har spillet den tidligere. Det tror jeg åbenbart ikke. Det er noget tid siden, at jeg har spillet Battlefield. Eller jeg har spillet Battlefield. Jeg har lige spillet lidt DCI. Jeg er pisse træt her. Vi har spillet DCI. Jeg regner med, at der måske kommer et episode. Jeg ved det ikke helt. Det måske. Det burde der gøre. Jeg er ikke helt sikker. Så kommer der for øvrigt Armor 3 ud. På et tidspunkt. Det er på ugen. Det er en russisk server, spiller på. Så hvis internet ikke er for godt, så er det også derfor. Og for øvrigt, så tager det heldigvis tid at komme ind på det her shit her. Og det er også heldigvis træt. Eller jeg er heldigvis træt. Jeg pauser lige, og så kommer jeg tilbage, når vi er inde i banen. Så lige et sekund. Okay, så tror jeg, vi hører retter. Nu gik den i hvert fald et sort skærm. Yes. Vi tager Bravo. Fuck, der er hård lag. Jeg skal nok bare lige lukke. Jeg kan godt lide det, men bare tager sådan en grenade, og så bliver bare pisser. Hvor bliver ham der, John, ikke? John? John? Hvor har du gemt dig? Jeg ved, du er her. Hvor? Oh god, tænk. Nå, kom da. Fuck, arrow, tænk. Tankovic. Kom da. Fuck, hvor nice en. Jeg har slet ikke styr på knapperne. Er der andre? Jeg er ikke med lys. Okay, de må være foran os eller andet sted. Hvad hedder det? Jeg har lige været i sommerhus. Så kom hjem i går nat. Ja. Det var dejligt. Det var hyggeligt. Men det er lige det der med sommerhus. Der er måske lige noget internet. Så det var derfor, at der blev lagt så mange videoer ud på én gang. Når jeg for øvrigt, så må jeg undskylde, at er der ikke mat? Det var nok bare mig. Så må jeg undskylde, at der ikke kom noget afsnit. Det kommer jo, det har jeg jo nok set nu, men i går der kom der ikke noget ud. Virgin did it, fuck it. Nå satan. Jeg tror måske han død. For helvede. Lille satan. Okay, så død han så også bare mega groft. Splat. What? Hvis jeg kigger op i chatten, hun der. Ja, det synes jeg også er. Øj, men helt klart. Det er ikke en hul, Benjam. Jeg tror da nok lige, at der er nogle sniper der, vi skal have gjort kort på. Jeg tror, vi render herop. Au, vi fik en anden. Ja, okay, skal hos vi. What, han er kun 45? For hans vedkommende, så vil jeg da håbe, at han har taget det. Fordi så man kan være noget af en nørdet sniper, hvis man har den sidste i level 45. Scheisse da. Men det er da heller ikke fair, at de bare ligger og camper. Og så lige snart jeg spawner, så er det bare sigtet lige panden på mig. Ja, okay. Jeg synes bare at smadre mig for groft. Hvordan skal vi lige nakke dem der? Ja, okay, lad være med at få mig til at spawne lige foran. Det er da irriterende. Godt op! Come on. Run!
run! Ah! No! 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 Come on! Come on! Hvad kaldte det? Nå, suppressing fire, det var lige det. Jeg kommer til at tænke på fanden. Dø, din lille fucket! Dø, din lille fucket! Jeg skal søge, at han er liv. Jeg er meget mig. Jeg er meget, meget tæt på at dø lige nu. Jeg kan slet ikke ramme det, som jeg slår op. Kæft, min skud rammer der ordentligt, mand. Super. Okay. Ja, det går jo meget godt, skal man sige. Åh! Åh, de lille fede camper. Fede fucket. Fede fucket. For øvrigt så finder jeg et nyt billede til Battlefield. Multiplayer, fordi jeg gider ikke det med, at jeg skal sidde og finde forskellige billeder til hver enkelt episode, og fordi jeg spiller et nyt map hver eneste gang. Så kan jeg bedre lide det samme, vi bruger hver eneste gang. Det er sådan tækket. Jeg kan godt bruge et nyt billede hver eneste gang, men det gider jeg ikke. Det er meget hurtigere og meget nemmere at bare bruge det samme hver eneste gang. Og hvad er det? Det er et spilsmål. Kedeligt. Ja, yes, jeg fik en lav. Med 20% liv igen, men... Og hvad jeg tænker, hvorfor fanden er sådan en lav med kun 20% liv? Du er totalt resteret af, eller hvad? Ja, måske. Det ved jeg ikke udelukket. Back! Back! Okay, super. What? De har taget nogle af vores vigtigste baser. Ja, det var det træls. Okay, Delta. Vi skal lige holde os fra midten af banen. Eller midten af det der fuck der. Der er en hjælp til at sætte miner. Fik jeg den? Åh. Jeg havde bare lige ved det. Der sidder nogle faggots deroppe på bakken. Jeg ved ikke hvorhen, men på bakken. Javelin. Tankovic, kan du lige dække mig? Active protection ready. Lol, er vi en squad lige nu? Nej. Så gør vi det bare. Og så siger... Det er fandt den der. Åh, oh, resten til sådan greb. Er han nede? Det er han er. Ja, nu skal han ikke lige forårsage mig. Ja, fuck it. Okay, så mangler vi på en alpha. Ja, det hjælper. Det hjælper rimelig godt at få destrueret det der. Fordi når du lige har alle systemer. Bravo? Hvor er Bravo? Det er over alle steder. Det er vigtigt at uddirigere... så tror jeg det kaldes. Med hvad folk skal gøre, fordi nogle gange så synes folk, hvad fanden? Høj, din lille fucket. Kan vi komme op?
Nej, vi kan ikke gå. Okay, pisse os. Nå, jeg spørger dig. Nu tager vi den i vejen. Kæft, det er fly for at lave. Ved, så er der ikke nogen fast tid på valget. Jeg forsøger jo at holde på 20 minutter, men jeg har ikke... jeg kan jo ikke holde den fast tid, fordi vi kører indtil vi stopper. Og hvis vi stopper alt for tidligt, så spiller jeg en episode. Hvis der er alt for sent, så er der på. Okay, jeg kan ikke se noget som helst. Skud bare. Sæt fast. Dirty motherfucker. Så for satan da. Hvor mange der? 30 sekunder igen. Hvis vi overlevede 9 sekunder mere, så kunne vi have flækket den. Men nej. Kan det også bare være kæmpe douche, bare være træls. Træls i træls. Føle sig selv hjemme. Jeg har fået nye ting. Jeg går lidt under. Egentlig ikke. Jeg går lidt under. Fuck. Jeg kan slet ikke at gøre så meget, fordi jeg skal lade. Det tager en helvedes tid, og der er ikke nogen mennesker, der gider at skyde dem. Der kom der så en. Nu er sådan, væk. Jamen, gider jeg lige at skyde ham? Jeg er lige gammel blevet plukket af. Nej. Ej, vi skal se. Tank. Jeg tror, vi tager ned til Charlie. Der kommer den der lille boyskæl der. Tank versus lav. Kan aldrig gå godt for den der lav. Det kan godt være lavere hurtigere, men det er lige knap så meget panser. Og tank har meget mere kanonstyrke. Yeah. Noget mere power i deres skud. Boom! Der! Kører bagved. Der ikke. Det kan også bare være kæmpe douche. Jeg ved ikke, når man kommer på højre eller venstre side. Kommer nok på højre. Jeg ved ikke, hvor fanden jeg står på semi, men det er lige meget. Flækket ham, og det var det vigtigste. Så vi tager den på en... Kæft, hvor jeg bare ikke får nogen på sådan en point i den her vane, mand. Jeg har nok den værste score, man nogen kan forestille sig. Ja, okay. Det er sådan en helt bestemt. Men jeg kan tage slet skjort til, om det er måske, hvis man crashing assist. Okay, måske lige nok. Okay, hvad var det for en bøsse, der smed mine der? Det var da sgu da resteret afsted. Er der ikke en, der hedder Need Repair? Der. Gider du godt, eller? Så er det væk. Anyway, så er det i hvert fald pænt voldskadet, altså det er... Der skulle altså være rent, jeg prøver til at ramme det der grenade launcher shit der.
Tit før. Bare, jeg holdt sgu da sigtet brystet på ham hele tiden. Ah, jeg er snottet. Jeg burde da snart også vinde. Ja. 160 mil igen. Guns er under hårdt angreb. Åh oh, ja, okay, hvad skal I gøre? Kan du lige prøve at ryste på smule mere? Så kan det være, at der er sådan 0% chance, at jeg rammer. Kæft, man, det ryster meget. Okay, det er vores. Ja, så køber vi bare lige den. Vi tøffer bare lige den vej, hvis du så. For øvrigt så er der en engelsk eller amerikansk YouTuber, der har skrevet på min setup video. Det blev jeg ret imponeret over, at der var en engelsktalende person, der har set videoen. Altså, det er sådan, at altså, jeg ser ikke, for russiske folk. Og hvad de har, engelske undertekster på, men derfor ser jeg dem stadig ikke. Han har så meget set inden også, det er jeg bare meget taknemmelig for. And thanks for that. engelske person, eller amerikansk, jeg ved ikke. Jeg kunne faktisk ikke finde hans kanal. Så sådan, han havde nogle videoer inde på Google Plus, men jeg kunne finde nogle på YouTube. Det var undret mig. Det var bare mig, der var kæmpe douche. Så idiot til det. Douche, look. Nej, jeg er en bøsse ting, der holder der. Dø, din lille fucket. Dø, din spade. Piu, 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 piu. Au. Au, jeg kunne faktisk godt se ham, men pisse os. Level 9, wow, er jeg lige blevet ånet af level 9? Det er fandme træls. Jeg var faktisk ikke specielt god. Altså, hvis han nu så han havde været OP, så havde han flækket mig på et sekund. Så var faktisk 3-4 sekunder til sigte og lige tage sig sammen til en af skud. John, læg dig. Så fik jeg rejt. Jeg tror, han er færdig. Ikke det er min skud, men bare det hele taget. Godnat. Burn, baby, burn! It's going burn! Jeg kan huske det. For det... Ikke med at overtage vores base eller hvad? Jeg synes godt nok, der er meget, meget voldsomt krig. Ui! Vi skal se bare lidt tilbage igen, men okay. Den er vej. Den er. Op her. Og her. Det er en af vores stifter. Til gengæld. Så kan vi ligge også nær. Au, for helvede. Åh, oh, ja, okay. Det var en stor. Det må næsten være en af de der store tårne der. Den er satan. Okay, we have neutralized objective Delta. Just west of where you are at, there appears to be a hostile anti-tank soldier. Hahaha. Så sagde man ikke uden at byde mig, du. Så skyder mig med en bazooka, så skyder jeg dig med en grenade. Stop! Stop at position! Nu holdt det. Så holdt vi satan ret. Var en intervention, og han er kun level 20. Nogle mennesker er simpelthen for gode. Det er altså ikke sjovt. Hvis man kan være i level 20 og rende rundt med en intervention.
11, 10, 9. Pisse også, har du ledet dig. Okay, okay, okay. Kom nu ud! Åh! Oh, for helvede! Come on, come on. We can do it. We can do it. Åh, oh, det kunne vi ikke. Okay, til sidst der laggede det også bare helvede, så... Det var derfor. Altså, det var kun derfor. Ej. Det var en okay runde. Sådan nogenlunde. Vi er faktisk lige over, lige nøjagtigt noget over det 20 minutter. Så jeg vil bare sige, tak for det sommer. Vi ses helt klart i næste episode af Battlefield 4. For øvrigt, så skal I da lige se statsen, det skulle I da. Yes, en 17-11 score, det er okay. Vi ses i næste episode. Hej hej.